kun få måske, der bliver i Danmark. Mm. Alle de andre bliver sendt hjem. De bliver sendt hjem tilbage. Måske ikke i det samme øjeblik, for det spørgsmål er, om det land, de kommer fra, tager imod dem. Men derfor bliver de sendt på nogle udrejsecentre, hvor de skulle simpelthen sidde og vente i flere år, nogle af dem, for at blive sendt tilbage hjem. Mm. De får ikke lov, for eksempel, at blive boende her på center, i Jelling og gå i skole, hvor de kender lærerne og børn og hvad vil jeg. De skulle på de udrejsecentre og vente, til de bliver udvist, sendt tilbage.